Vestjyllands Andel er et andelsselskab med ca. 4.000 medlemmer. Vi laver ca. 500.000 tons foder om året, hvoraf de 350.000 tons er til grise. Vi har 5 foderfabrikker. 4 af dem laver foder til grise. Vi har også vores egen mineralfabrik, hvor vi laver mineraler og koncentrater også til grise. Vi har et godt samarbejde med Biomin. Vi gør gavn af deres viden, og i og med, at det er et stort internationalt firma og kommer meget rundt i verden, trækker vi også på de erfaringer, som de har. Vi er i Vestjyllands Andel her for vores medlemmer og vores kunder, så det vi gerne vil, det er, at vi gerne vil hjælpe dem med at løse de problemer, de har. Og så tænker vi bundlinje, altså hvordan kan vi få deres grise til at vokse hurtigst muligt med færrest mulige problemer. Og der i den sammenhæng er det rigtig vigtigt at have nogle gode leverandører. Og tit så sidder vi jo med nogle problemer ud fra staldgangen, som vi forsøger at løse. Det er der, vi gerne vil være i markedet i Vestjyllands Andel. Vi vil gerne være dem, der hjælper med at løse kundernes problemer. Og det lykkes vi langt hen ad vejen med, fordi vi har blandt andet Biomin som en af de rigtig seriøse leverandører i vores butik. Vi går meget op i, at det er en god kvalitet af vores råvarer, og også de tilsætningsstoffer, som vi tilsætter til foder. Vi har et rigtig godt samarbejde med Biomin omkring deres produkter. Når jeg kommer ud i en besætning og oplever et eller andet problem, foreslår jeg nogle gange at prøve deres produkter. Og derved opnår landmanden også en forbedring i hans effektivitet ude ved grisene. De landmænd, som ligger med en høj effektivitet, tåler ikke ret stor udsving i deres produktion. Og derfor ved at køre med Mykofix Plus i hele året rundt, opnår de den stabilitet. Deres service er rigtig god i og med, at vi kan sende prøver på halm og foder og korn og så videre ned til deres laboratorier nede i Østrig, for at få fundet ud af, hvad er det, hvordan tilfører vi de her toksiner, hvor kommer det fra, så vi kan få indkredset, hvor er det, vi skal handle. Er det i halmen, er det i kornet, eller er det i færdigfodret? Og så kan vi ud fra det bestemme doseringen og hvilke blandinger vi vil gå ind med toksinbinder i. Selvom vi synes, vi havde en knastør høst, og vi fik bjerget noget rigtig flot korn og stort udbytte, jamen, så ser vi faktisk ret høje niveauer af mykotoksiner. Og det er jo ikke altid synligt, og det kan vi se ud på staldgangen ved, at der er pludselig dødsfald, og der er spædgrisdiarré, og der er endetarmsudfald og så videre. Og så ved vi bare, at Mykofix Plus, jamen, det er det bedste mykotoksinbinder produkt på markedet, fordi vi får tilbagemeldinger lynhurtigt fra landmændene på, at lige så snart vi har doseret Mykofix Plus i blandingerne, jamen, så forsvinder problemerne som dug for solen. Jeg hedder Simon Skorp Jensen og arbejder ved firmaet Biomin som Technical Sales Manager. I dag er jeg med Vestjyllands Andel på kundebesøg, hvor vi er herude ved Carsten og går hans besætning igennem. Det, der er lidt særligt her på Mogenskov, det er jo, at de er gode til at se, hvad er det for nogle symptomer, at dyrene udviser, og hvordan kan vi så løse det. Og udover det, så leger de med forskellige doseringer, fordi det er jo altid et spørgsmål om bundlinje, hvor meget Mykofix skal der til for at løse problemerne. Biomins styrke er, at vi har godkendelse fra EU, der går ind og dokumenterer, at vores toksinbinder, altså Mykofix, rent faktisk virker mod mykotoksiner. Som her ved Carsten, at han kan se, at Mykofix rent faktisk virker i hans besætning. Det er faktisk smart. Mykofix indeholder 3 strategier. 1. Absorption, som kan gå ind og binde de mykotoksiner, som rent fysisk er mulige at kan gå ind og binde. 2. Biotransformation, som består af enzymer, der går ind og ændrer strukturopbygningen fra mykotoksinerne fra en giftig til en ikke-giftig metabolit, så de ikke er skadelige for dyrene, i det de kan ikke bindes. 3. Et bioprotection mix, som går ind og støtter tarmcellerne og støtter leveren, i det leveren er et meget vigtigt organ for dyret. Jeg er Carsten Jørgensen, og jeg er driftleder her hos Asger og Dorte Krogsgaard. Vi har en full-line produktion på 2700 søer, hvor vi er hjemmeblander og hjemmeavl. Vi har fast lille dosis i mineralblandingen her i farstallen, og i år har det ikke været nok. Så vi har fået indrettet, så vi har en ekstra komponent, hvor vi kan køre op og ned. Siden vi har fået det ind over, så har det holder simpelthen hånden under vores produktion.
Vores diarréer er mindsket betydeligt, og vi kan se, at vores fravændingsvægt også går op. Og det er noget af det, der betyder noget for os, at vi kan holde det flow igennem staldene, at grisen trives det, de skal, så vi når den maksimale slagtevægt til sidst. Hun bider mig, men jeg tror, jeg kender hende ikke, vel? Altså, hun er helt rolig, ja. Ja, fuldstændig. Altså, du kan starte en dialog med hende. Ude ved vores slagtesvin, der har vi også majs, vi har til modenhed. Og det er klart, det er en sen efterår, hvor man høster den, så der er også en risiko for toksiner. Så der har vi også en jævn dosis i Micofix. Og det ser vi god betaling af, at vi har god tilvækst og god kødprocent. Det er noget, der duer. Men ellers vende tilbage til soerholdet, så ser vi altså langt færre prolapser, når man kører op på høj dosis. Det har i hvert fald før været et problem, og det er også svært at håndtere med dyrevelfærdslovene. Det flow, vi har igennem stallene, at grisen når den størrelse, de skal have, inden de skal flyttes videre, så vi kan holde vores arbejdsgange uge efter uge. Og det betyder rigtig meget for os, at vi har en rigtig indsættelsesvægt, også i slagsvinestallen, at det ikke er for små grise, vi sætter ind. Det giver den gode start og et godt slutprodukt.